Altså det er jo helt afgørende med dialog, fordi at relationer til sine kollegaer, relationer til ledelse, er vigtigt for trivsel. Det er igennem relationer, at man oplever nærvær til andre. Det er ofte relationerne, som er afgørende for, om man har lyst til at stå op om morgenen og tage afsted på arbejde. En dialog får man ikke skabt fra den ene dag til den anden. Den får man skabt igennem processer, hvor at man giver mulighed for, at folk de kan åbne sig. Hvor at man skaber processer funderet på tillid, respekt til hinanden, med en oprigtighed omkring, at man ønsker at forstå de andres perspektiv. Det er sådan grundelementerne i dialog. Umiddelbart så skulle det være så let at skabe kultur på vores arbejdspladser via dialog. Men i praksis så viser det sig, at det er svært. Det er ofte svært, fordi vi har så travlt. Og at vi kommer til at isolere os fra hinanden i vores arbejdspres. Og der kræver det bevidste processer for at modvirke det. For at skabe den sociale sammenhæng, som man kan sige måske kendetegnede arbejdspladserne i højere grad i gamle dage. Det er processer, der i dag skal faciliteres. Men det er så også processer, som kan faciliteres, og man kan skabe dialogen, hvis man vil det. En rigtig god idé til at etablere et miljø, hvor at man mere og mere oplever, Gud, virksomheden vil noget med mig den her gang. De hører virkelig på, hvad jeg siger. Det er ved at designe en dialogproces, som er bygget op af flere små møder. Hvor at man dels giver rum for, at man lige imellem møderne kan få en mulighed for at reflektere lidt over, hvad var det egentlig, der skete, og på den måde også give mere kvalitet til indholdet og til processerne. Men også når man så kommer tilbage til det næste møde, det er at præsentere, hvad var konklusionen på det forrige møde, og sætter det til debat. Sådan så, at man helt åbent viser alle tilstedeværende, at det er en fælles proces, vi kører her, og at man også har indflydelse på de konklusioner, som der kommer ud af det. Dialogmetoder kan komme alle til gode. Det er min vurdering. Det er også min erfaring, og det er der også forskningsmæssigt belæg for. Det er en forskning, som har fulgt de metoder, som nu stilles til rådighed af Videnscentret her, viser, at processerne skaber trivsel på et andet niveau. Altså hvis man får brudt hul i isen på møderne og får skabt nogle gode dialoger på møderne, så vil det være noget, der smitter af, også når man mødes til frokost, og når man mødes ved kaffemaskinen, og den måde, som man i det hele taget får snakket sammen.